Jeg er glad for, at du har fundet dig et træningsprogram, som virker for dig. Ja, dit træningsprogram var ikke rigtig hårdt nok til mig. Det kan jeg ikke argumentere imod. Det, du har brug for nu, er at sætte musklerne på prøve. Hvad mener du? Den store muskelankerkast-strandkonkurrence. Nu i dag. De kommer alle sammen. Ja, det er en drink. Hey, med de der arme, kan det da kun gå godt? Jo, jeg er ikke sikker. Kom nu, lad os tage afsted. Lige nu? Vent! Vent, Sandy! Jeg tror ikke, jeg er Sandy, vent! Her er den. Tilmeldingslisten. Åh, nej! Ankerkast-konkurrence. Okay. Sandy. Super. Vent, Sandy! Meld mig ikke til! Tilmeldingskasse. Okay. Svampe Bob. Firkant. Tag det med ro, Svampe Bob. Jeg har allerede vælt dig til. Åh, fedt. Tak, Sandy.